Big Shaq, the one and only. Man's not hot. Never hot. Scrap. Skitty cat cat. Boom. 2 + 2 = 4. -1 = 3. Quick maths. Everyday man's on the block. Smoke trees. Hvad er det, du skal have, Loja? Ja, jeg skal ned og have noget salat med noget kylling. Det er altid vigtigt med gæster. Salat og kylling. Salat og kylling, ja. Det er sindssygt. Kan du ikke ændre i... eller vil du gerne godt? Ja, jeg skal ned og have noget salat med noget kylling. Det er altid vigtigt med gæster. Det bliver afdelt med dig igen! Kom nu, boys! Ja, tak! Gutter, trækker med retake! Nej! Ah, gutter, kom nu, det er ikke sjovt, jo! Kom nu! Nice. Ja, jeg kan fandme også med åben, mand! Kom nu! Kom nu, Kisen! Ah, boys, jeg presser jer 3 gange nu! Kom nu, mand! Ah, det er for nemt, jo! Kom nu! I vinder første kamp. Overlænt. Hvad skyldes det? Absolut. Det var André, der var i topform. Så vi tænkte lidt på en gang. Ham den kristne. Fantastisk. I taber simpelthen til pistoler igen i anden runde. Ja. Hvad skyldes det? Det er jo egentlig fordi, at Jason Salazar, han viser. Det er der ikke noget at gøre ved. Hvem skal I spille mod nu? Jeg spiller mod Brøndby. Fordi form hænder livs. Der er ikke så meget der. Er du nervøs? Det er jo det gamle hold. Det er jo det topopgør, det her. Vi tabte jo sidste gang. Det er derby, det her. Ja. Det er jo derby. Men altså, FCK plejer for det meste at spille derby. Ja, boys, det er det, jeg lærer til allerede. Kom nu! Bare skrig, Anna. Bare skrig. Kan jeg få plads, mand? Kom nu, Frosse! Ja, han er race-spiller. Han er smuttet. Altså. Jeg kan sgu ikke mere. Han er joined Brøndby. Drenge, I skal drikke nogen mere læg! Kom nu lidt! Gud, der er jo noget op til plan, mand! Kom nu! Gud, der er ikke kommet for at ryge ud, eller hvad, mand? I kan ikke bruge vores sæt-stress mod os, mand! Kom lidt, boys! Vi har snakket med Brøndby! Lad tiden, mand! Kom nu lidt! Femmelæs! Ja! Hvad er casen? Vi bliver udskudt af igen! Kom nu! Well, I vinder overlegen. Første map mod Sera. Absolut. Hvad skyldes det? Vi har mental, simpelthen. Men hørte dem ikke råbe så meget som jer? Nej, vi ikke råber han dem. Det er det, der gør, vi vinder. Uden tvivl. Altså, jeg kan ikke engang høre dem, når det er, de vinder runder. Altså, råber de overhovedet. Kan du holde 3. map med stemmen? Absolut. Jeg kan holde 5 maps. NEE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 
første LAN-turnering, jeg nogensinde har vundet. Hvem vil du takke? Jeg vil rigtig gerne takke min far. Du vil altså simpelthen tage en pause efter pistolrunden og sige, at det er ligesom fodbold. Det er så 0-0. Det er enten dig, der er sikret. Men CS og fodbold, de har jo så mange forskellige ting, og Mustafa har lært så meget i fodbold, som jeg bare tog i brug. Så det kommer bare højre venstre. Og så er vi kommet til, nogen vil sige det grand finale, nogen vil sige MVP'en, fordi det er jo lidt fedt at vinde MVP'en. OJ, det er on fire. Du rammer, simpelthen. Skyder alt, rammer alt, caller alt. Der er ikke noget at gøre her. Det var fantastisk. Du opgiver kun 20 runder til allersidst. Nej, det var fantastisk jo. Altså, jeg føler, vi har fået bygget noget godt sammen, hvor det er, at selv jeg som indgæmmelig også kan få skudt noget sammen. Hvilket, altså, jeg kan jo kun skyde noget på grund af, at jeg er et godt hold, som er klar til at støtte med de forskellige idéer.